I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Kong Christian den 10. er død. Længe leve Kong Frederik, hans majestæt Kong Frederik den 9. Der er noget galt i Danmark, dybbelmølle maler helt af helvede til. Bare tegne drengen er i orden, kan man få det som man vil. Der er ikke fejet noget ind under rulletæppet. Lorteland! Jeg har en plan. Skide godt! Står med brede bøger. Og det er fandme uhyggeligt, du. By the way, same procedure as last year, but something. The same procedure as every year, James.